Videnskaben omkring vores hjerner og glæde har avanceret enormt de sidste år. Hjerneforskningen kan blandt andet fortælle os, at vi kan ændre vores hjerner permanent, så vi bliver gladere. Faktisk har vi via videnskaben fået indblik i, hvorfor vores glæde er så vigtig for os. Din glæde består af tre elementer. 50% af din glæde er genetisk bestemt. 10% af din glæde stammer fra dine livsomstændigheder. Mens 40% af din glæde er din lykkefri værdi, som du kan træne og have indflydelse over. Vi har alle sammen et personligt glædesniveau, som vi svinger omkring, når vi oplever gode og dårlige dage og perioder. Når du træner din glæde systematisk, kan du permanent hæve dit glædesniveau. Det er de 40%, du bruger her. Din hjerne har 4 forskellige gear, den befinder sig i det meste af tiden. Den kan være stresset, neutral, negativ og glad. Når din hjerne er glad, så er du 31% mere produktiv, 3 gange så kreativ, 180% mere energisk, sundere, har et stærkere immunforsvar og kommer der hurtigere over sygdom, mere hjælpsom, mere venlig og mere intelligent. Succes og high performance er altså naturlige resultater, når I begynder at arbejde strategisk med glæde og hjerneforskning for at flytte jer fremad.